Jeg tænker på den gang min mor hun viste mig David Bowie og viste mig Life on Mars og hvordan han var, og så blev jeg meget meget inspireret af det og meget inspireret i det der med i den verden hvor at der var det der hed et alter ego. Og det gør at det gør så at jeg i de første år i min youth, der har jeg virkelig svært ved, at folk de hele tiden skal sige til mig, at jeg er stilforvirret, og at de hele tiden skal sige til mig, at det er mærkeligt, at jeg har så mange, altså så meget, altså jeg lytter til så meget forskellig musik, fordi det giver overhovedet ikke, det kan man bare ikke. Man skal bare være én ting, man skal bare lytte til én ting. Og sådan har jeg aldrig haft det i forhold til stil, og sådan har jeg aldrig haft det i forhold til musik, der tager jeg det, jeg godt kan lide. Og her, der har jeg i den her RHYMELLA-del, der har jeg valgt, at Ella skulle være den side af mig, som lytter til 80'er musik og pop, og kan lide Taylor Swift. Kan jeg fucking lide Taylor Swift? Og mors lille pige og gør alting rigtigt og sørger for at jeg opfører mig ordentligt, men hvor at rhyme er lidt mere hen der var i min teenageår, den oprørske der kunne lide metal og kunne lide headbang og kunne lide de der mørke sider og kunne lide at være ligeglad og vild. Og det er så RHYMELLA der, hvor tingene så er, de her to ting mødes. Og det er sådan, jeg ser meget på min musik. Jeg ser meget på min musik som... Altså jeg ser på min musik som, at det er lyden af mig, men hvis jeg skulle forklare det for andre, så vil jeg sige, for at andre kunne forstå det, så er min musik skizofrent. Og det er min stil også. Fordi det er det, som det er sådan folk forstår det, men i mit hoved er det jo ikke, det er jo bare mig. Det er jo bare mig, der er inspireret af alt muligt, og mig, der prøver at lave noget nyt. Så sådan er min stil også, så den kan gå. Det kan gå meget fra at være sådan, at jeg har lyst til at være sådan lidt lave noget og være sådan lidt mere, vise den lidt mere punket side og lidt mere sort og neurotisk side, og så kan det gå til at være meget pænt og meget sådan politisk korrekt, eller hvad man siger. Sådan. Og jeg gør også mange af de her ting for at skåne min mor, og for at skåne min mors veninder, fordi at de måske ikke altid forstår sammenhængene, og jeg kan ikke helt forstå mig fra den anden side af, altså fra den der metal-sorte periode. Så derfor er jeg meget to ting, for jeg er blevet skubbet ud til at være det, fordi at jeg føler at det var det jeg skulle, da jeg startede med at lave musik. Det var at spille metal og være i de kredse, jeg var sammen med de mennesker, jeg var, hvor vi alle sammen gik i sort tøj og hørte sort musik. Jeg føler, at det var det jeg skulle, men samtidig så for at det hele det ikke blev for rodet op i hovedet, så var jeg var jo også hende der, som folk har lyst til. Folk, de har virkelig meget lyst til at nive mig i kinderne, fordi jeg er sådan en sød lille asiat. Og den side er også, men det er sådan jeg er, og det er den type jeg er i forhold til, når jeg møder min mors veninder, og når jeg møder andres familier, så er jeg sådan hende den velopdragne med store brune øjne og tykke kinder. Men det er jo ikke sådan, jeg i virkeligheden er inde i. Og det er derfor min musik og min stil er lidt sådan. Så jeg er ikke stilforvirret, jeg rummer bare meget mere end... Ja. Jeg tror, at den musikvideo, jeg har lavet, den kom meget af, at jeg faktisk havde et brændende ønske om at vise min mor og hendes veninder og alle dem, der tænker på den måde, som de gør måske, eller altså tænker om mig, at jeg skulle vise dem min rigtige side, og min rigtige side er
at jeg er super sådan, altså sådan, når jeg skriver mine tekster, så handler det meget om noget seksuelt, og selvfølgelig der er nogle grunde til det, som jeg ikke kan komme ind på, men det er jo det er også bare en naturlig ting, og jeg vil gerne beskrive det på den her uskyldige måde, som jeg gør det på i min første single der. Og det vil jeg også gerne vise i billeder. Jeg lavede den her, altså jeg bestemte, at det skulle være sådan musikvideoen skulle være, fordi at jeg følte, at man skulle det var sådan en forlængelse af min lyrik, at det var det her Love Atlantic, så det var det skulle være. Og så ville jeg samtidig gerne have, at det skulle være politisk korrekt, og det skulle være politisk, og det skulle på den måde set, at det skulle handle om race, og det skulle man skulle favne alt, altså sådan alt alsidighed, og hvis man kan sige det på den måde. Måske blev jeg et eller andet sted inspireret af Kanye Wests video, men Kanye West synes jeg er en lorteperson. Jeg er ikke særlig inspireret af Kanye West på rent musikalsk og rent personlighedsmæssigt. Der synes jeg slet ikke, at vi er samme frekvens. Men blev nok inspireret af den der video, hvor de alle sammen, alle de der, som han har haft en beef med, de ligger ved siden af hinanden, og det er jo rent kunstnerisk rigtig smukt. Det må jeg give ham, der har fået ideen. Jeg ved faktisk ikke, hvem det er, der har haft ideen. Det har jeg jo ikke researchet om, fordi at det rager mig rimelig meget. Jeg tror lidt, det var planen med musik, det er, at folk de hviler i sig selv, og de ikke som mig, dengang jeg var teen, at de sådan går ned over, at de skal passe ind i en kasse, at de ikke føler, at de skal være, at de skal, hvis de har lyst til at høre metal, at det er det eneste, de altså gør. Og jeg synes hele det der med, at hele det, altså ordet stilforvirret, og at det synes jeg er det grimmeste ord i verden, fordi at det er her kunst laves, altså alt nyt, det bliver skabt af to ting, der altså kan være af to ting, der er vidt forskellige. Det at blande de her ting sammen, det er ligesom når man putter et nyt krydderi i mad også. Altså sådan, jeg synes stilforvirret er sådan et ord, som jeg synes skal slettes, og jeg synes, at folk skal tænke lidt mere over, at det er spændende at lege med sig selv, at det altså det lød helt forkert, men det var ikke sådan det skulle lyde, men at det var spændende, at det er spændende at være playful i, at man skal gå efter det, som gør en glad, og man skal gå i det, som gør en glad, og man skal, og det er sjovt at prøve at forme sig selv og prøve at sætte ting sammen, som ingen har set før, men også for at inspirere folk. Og det, jeg tror bare, det er min vigtigste mission, det er at slette. Det er jo, at slette ordet stilforvirret, fordi der er fucking ikke noget, der hedder.